Ja, det er på vej over. Det er sygt, det her. Jekker. Det gør sådan her. Kamera. Nej, til kameraet. Og så. Vi gør det med frontskiltet. Nu. Ja, det var sejt. Nu er jeg i gang med sikkerhedsmæssigt i året, så er pakken lukket. Det er til i friheden. Nu siger jeg. Nu skal vi det her. Kom nu. Short. Kom ind også, der skal ikke noget. Vi går ikke helt, hvad den gør. Hold kæft, jeg er sej nu. Badass. Hvad så nu? Jeg filmer det lige, så man også kan se det med. Det er Enders. Det er filmmand. Filmmand. Det er filmproducer, mand. Det er filmproducer, mand. Det var det. Ja, det er det. Hej. Nej, vi skal filme vores flugt også. Tryk på knappen. Har du trykket på knappen anden gang? Anden gang, kom, vi skal flugte. Kom. Fuck, der kommer en mand. Vi skal op hit til det. Du skal tage mig. Hvad kan det blive? Hold op igen. Okay. Oh!